Hej, jeg skal snakke lidt om et bevis for sætning 6. Den her sætning, der beskriver arealet af en punktmængde, der er begrænset af en graf, som hedder fx, som jeg har taget her, og x-aksen i et bestemt integral. Og i det, vi gør med et bestemt integral, så har vi altså afgrænsninger. De afgrænsninger, den kalder vi for a og for b. Godt. Før vi går i gang med det her bevis, så skal jeg lige komme med nogle antint, eller nogle forudsætninger. Den ene er, at f af x den skal være kontinuær. Den anden er, at f af x skal være voksende inden for det her bestemte interval. Den tredje er, at f af x skal være større end eller lige med 0 inden for det her bestemte interval. Godt. Og så har vi et begreb, som hedder arealfunktionen. Og arealfunktionen, den kalder jeg for a af x. Og den er givet ved, at arealfunktionen til b minus arealfunktionen til a. Og endnu en forudsætning, arealfunktionen til a, den er lige med 0. Altså har vi, at arealfunktionen til b er arealfunktionen til f af x. Godt. Vi har en sekanthældning, som vi snakker om. Den her sekanthældning, den er givet ved a af x 0 plus h minus a af x 0. Godt. Jeg kan være, at jeg skal tegne x0. Det gør jeg lige. Vi laver en markering på x-aksen, som vi kalder for x0, og endnu en, som vi kalder x0 plus h. Og så er det forudsat, at så ligger det underbetegnet, at mellem de her to punkter, der har vi h. Dem tegner jeg op, sådan så de har en y-værdi. Den her y-værdi, den kalder jeg for f af x0 for den x-værdi, som eller for x-værdien x0. Så har vi f af x0, og for x-værdien x0 plus h, der har vi selvfølgelig f af x0 plus h. Man kan gøre det sådan, at hvis vi forestiller os, at vi har to rektangler, så har vi den, der går fra grafen her af og nedad her. Den kalder jeg for når vi har at gøre med et rektangel, så har vi selvfølgelig at gøre med længden eller bredden her, som vi kalder for h. Nu skal jeg slå det her. Vi har længden f af x0, bredden h. Godt. Det er rektanglet for den lille. F af x0 gange med h. Så har vi, det var det lille areal her, som er rektanglet. Så har vi det her areal, der er mellem det rektangel, der har bredden h og længden f af x0 plus h, som kan tegnes her. Altså forestiller sig den her, så er den væk. Så alt det her, der er under f af x, det er arealet a af x0 plus med h, fordi vi har den her højde, den er indgået, minus a af x0. Grunden til, at vi minuser med a af x0, det er fordi, at hvis vi ikke gjorde det, så havde vi det her kæmpe store areal med. Og det vil vi ikke. Så derfor har jeg valgt at minuse med a af x0. Det er selvfølgelig større end det lille rektangel her. Der er ikke så meget der. Men det er mindre end den store
rektum, hvis man kan sige det, hvor vi har den her markering her med i beregningen. Så det kan vi opskrive ved, at vi har højden f af x0 plus h, og bredden h, ligesom vi hedder her. F af x0 plus h gange h. Godt. Og den her, den ligner jo rigtig meget sekanthældningen. Og eftersom vi har, at det skal lige siges, at h er over 0. Og når h er over 0, så kan vi så har vi mulighed for at dividere med h. Ja. Og så ligner det jo rigtig meget det her. Og så hvis vi husker tilbage til det med differentialregning, så har vi mulighed for, ligesom med trepunktsreglen, at lade h gå mod 0. Sådan så vi har, at alt det her, det bliver til f af x. 0 er altså grafen inden for det her bestemte punkt. Ligesom da vi lavede trepunktsreglen, så tegnede vi en tangent. Fordi vi lavede en sekant til en tilnærmelsesvis tangent, fordi vi lod den gå mod, lade h gå mod 0. Det samme gælder her. Godt. Så har jeg sådan set vist, at arealfunktionen af x er differentiabel i x0 med differentialkvotienten f af x0. Med lidt samme metode, som vi lavede med trepunktsreglen i differentialreglen. Så har vi vist fuldført, og vi har vist, at arealfunktionen ax hørende til f af x er en stamfunktion til f af x. Det kan være, at jeg lige skal læse sætning 6 op. Sætning 6, den siger, når f af x er større end eller lige med 0, for alle x i intervallet a til b, er det bestemte integral af f af x lige med arealet af den punktmængde, der begrænses af grafen for f af x og x-aksen i intervallet a til b. Og i definitionen for, jeg skal lige det her ud. I definitionen for et bestemt integral, så har vi, at vi har grænserne a og b. De er lige med en stamfunktion til b og en stamfunktion stor f af a. Og det er altså bare vilkårlige stamfunktioner til f af x. Ja. Og hvis vi inddrager den her viden i den kontekst, vi havde her, så har vi, at fordi vi skulle finde det bestemte integral af f af x grafen her, og påvise, at det var arealet af den her afmærkning fra grafen og så ned til x-aksen inden for det her interval. Anywho. Så kan vi sige, at arealfunktionen til b minus arealfunktionen til a det blev vi jo enige om, at arealfunktionen til a den var lige med 0. Og det vil sige, at det bestemte integral af f af x er arealfunktionen til b. Godt. Og jeg har dermed vist, at a og b er arealet af den punktmængde, der begrænses af grafen for f af x og x-aksen i det her bestemte interval fra a til b. Så man skulle bevise. Super.